Godt nok er vi kun nået til efterårsferien, og godt nok er der mindst 2 måneder til, at vi skal ud for at købe juletræ. Ikke desto mindre var 3.B fra Vejlbroskolen onsdag i sidste uge på tur for at se på de nålestikkende pyntegenstande, som snart skal ind i varmen. Grunden til det tidlige tidspunkt var, at klassen sidste år vandt turen i en julekonkurrence her på TV Ishøj. Og vi var naturligvis med på turen. Nå, må vi hellere finde os en plads. 20, 22, 24. Okay, hvad synes I om at skulle se på juletræer nu? Det er altså lidt dumt midt om foråret, eller hvad det er nu, efteråret. Hvad er det, man glæder sig til ved julen? Det er, at man kan være sammen med familien og alt det, synes jeg i hvert fald. Hvad med juletræet? Betyder det noget for jer? Nej, ikke så meget, fordi jeg synes det er mest... Vi holder altid jul hos min moster, og så synes jeg det er mest hyggeligt, når vi er sammen. Allerbedste, det er maden. Det er maden. Okay, hvad spiser I så? Det er meget forskelligt. Nogle gange er det and, og nogle gange er det kalkun og sådan noget. Og flæskesteg og sådan noget. Hvad ved I noget om juletræet i forvejen? Nej, men vi ved, hvordan man laver pynt til det og alt det der. Så ved vi så faktisk ikke så meget om det. Hvad nu? I holder ikke jul hjemme hos jer, vel? Nej, det er kun vores jul, ikke, som vi holder. Vi køber ikke juletræer. Vi giver bare nogle gange penge eller gaver. Okay. Ellers laver vi noget mad. Så spiser I også noget julemad? Ja, det er tit, vi tager lidt kylling, sådan mad, ikke? Ja. Sådan mad, vi tager lidt af det, men ellers har vi ikke juletræer. Vi laver sådan et der fest, hvor man får penge, og så holder man meget stor fest. Er det meget vigtigt, at man har et juletræ? Ja. Nogle gange er det ikke så meget vigtigt, hvis man skal ud til nogle andre og holde jul. Hvad nu? Er det også vigtigt, hvordan juletræet ser ud og sådan nogle ting? Ja, det skal ikke være for stort eller sådan noget. Det skal ikke være for lille. Nej. Hvem er det, der bestemmer, hvordan juletræet skal se ud? Min far. Med mig der er det også alle sammen, fordi nogle gange så er det lidt for stort og lidt for småt og sådan noget. Så. Er det så også din far, der skal sætte det op og pynte det og sådan noget? Nej. Hvem er det, der pynter den? Os alle sammen. Det får I også lov til at være med til, så? Ja. Hvad er det? Er det sjovt at pynte juletræet? Ja. Det synes jeg. Hvad med den pynt der? Er det også noget, I køber inden? Nej, nogle af dem laver vi selv. Nogle af dem køber vi. Hvordan skal et juletræ være, før det er et ordentligt juletræ? Der skal være meget græn på, og lidt stort og flot. Er noget med, at det skal være op til loftet og sådan noget? Næsten. Der skal i hvert fald være plads til julestjernen. Og ja, det er klart. Den skal også kunne være der. Ja. Hvad så? Der skal vel også være plads til gaverne nedenunder. Er det ikke vigtigt også? Jo. Altså, jeg synes, det skal være til, at der er en stjerne fra oven, og så skal der være sådan nogle, så skal gaverne være lige præcis rundt om. Så man ikke går og falder i den, når man danser rundt om dem. Er det et problem, at man falder i gaverne, er der noget med juletræet? Jamen, det er lidt pinligt, at jeg siger det, men det var fordi, at en gang sidste år, da jeg holdt jul, der var, så var der en, der glemte at binde sin snørbånd, så faldt alle bare over den. Og så var der en, der gav mig en porcelænsdukke, så faldt den over min gave. Så, men juletræet, det væltede ikke? Nej. Det var godt. Og vi har aldrig levende lys. Hvorfor ikke det? Fordi at, hvad hedder det nu, er vi bange for, at der skal komme brand i lysene, hvis vi falder på den måde. Hej!
Ja, hej alle sammen. Jeg hedder Lars, og jeg skal lige tage med ud på en gåtur, hvor vi ser nogle træer sådan i forskellige størrelser, og vi snakker en hel masse om at lave juletræer. Og I skal endelig spørge mig, hvis I har noget at spørge om, og jeg vil stoppe sådan en hel masse steder undervejs og pege på nogle ting, som I lige skal lægge mærke til. De træer, som I ser her, de har stået her i 2 somre, altså 2 år. Så det er jo ikke noget, og før det, der har de stået 3 år i en plantskole. Så dengang de blev plantet her, var de 3 år gamle. Ja. Og når sådan et juletræ, der er oppe i den her højde, det er måske 7-8 år gammelt, har stået herude i 7-8 år, og så nogle år i en planteskole. De graner, vi kigger på her, det er normandsgraner. Det er nogen, der kommer fra det sydligste Europa, eller faktisk helt ned til Tyrkiet, henter man koglerne til dem. Men der findes jo også andre træarter, man bruger til juletræer. Lige herover gik vi forbi nogle rødgraner. Det er sådan nogle, som man har brugt i gamle dage, og som kommer fra Sverige og Norge og Tyskland og alle mulige steder. Ja. Se, nu er vi ude i nogle andre, nogle større træer. Nu kan I godt se, at det kan blive til juletræer, ikke? Og det her, det er også det, der hedder normandsgraner. Dem, hvor nålene sidder fast til efter nytår, ikke? Selvom det har stået inde i den varme stue. Nålene sidder jo fast hele året rundt herude. Sidder faktisk fast i, ja, en 7-8 år. Så gamle bliver nålene på træerne, når de står herude i naturen. Men når vi tager træerne ind i stuen, så har vi jo skåret roden af. Og så taber de nålene. Værst er det med de rødgraner, I så op på den stejle skråning. Mange af nålene, de vil være faldet af inden nytår. Men normandsgran, de er gode, fordi de beholder nålene på. Der ligger ikke så mange nåle tilbage på gulvtæppet, når man bærer træet ud. Hvem vil tage imod det? Så trækker I bare. Hold. Nu rykker I lige tilbage igen. Er der nogen, der vil tage det næste træ og putte igen? Ja, så tager I bare fat i det derovre. Er der nogen, der har lyst til at kravle igennem trakten? Det skulle jeg aldrig have sagt. Og prøv at se, så skal alle kammeraterne være med til at gribe ham, når han kommer ud igennem her. Kan man gribe ham? Upsi! Er vi skjortstam? Altså, langt de fleste af de juletræer, der plantes i Danmark, er i virkeligheden frø, der er samlet ind i Georgien og i det allernordligste af Tyrkiet, omkring Sortehavet. Hvordan kan det være, at man samler dem ind der og ikke hjemme hos sig selv? Det er fordi, at hidtil har de bedste kvaliteter været dernede fra. Der foregår et stort og målrettet arbejde på, at vi producerer vores eget frø. Men hidtil, så der er det været det bedste, vi kunne få. Det kom fra Georgien specielt. Det her frø, det så bliver altså fløjet herop på en eller anden måde. Og hvad gør man så med det? Så bliver det bliver selvfølgelig renset og undersøgt for alle mulige skadevoldere og opbevaret. Og så sætter man det i gang med det vi kalder en stratificering, altså i grunden fugter frøet op, så det begynder at spire, og så bliver det ellers sået i en planteskole. Og der ligger over hele landet, der ligger der planteskole, som producerer normandsgraner. Og der står de så i typisk 2 år som et karsebed, og efter de 2 år bliver det taget op, og så bliver de priklet i nogle lange lige rækker med cirka 25 cm mellemrum, de rækker der.
Det er stadigvæk forholdsvis tæt. Og der skal de så kun stå et år. Så bliver de taget op og lagt i sække, nogle vandtætte sække, så ikke de fordamper for meget vand. Og så bliver de så kørt ud til os, som planterne ude i skovene, og som Jørgen her, der har taget noget landbrugsjord, som man ikke... Ja, altså nålene, de holder typisk en 5, 6, 7, 8 år måske, så drysser de af, og hvis man kigger nøje efter på sit træ, så vil man på de allernederste grene, allerinderst ved stammen, kunne se det fænomen, at nålene faktisk er faldet af. Og der, hvor nålene er faldet af, der kommer ikke nye nåle på igen. Det er de nye skud yderst på træet, der hele tiden får nåle. De gamle dele af træet får aldrig nye nåle. Men hvordan kan det egentlig være, at de træerne ikke fælder løvet, ligesom løvfældende træer? Ja. er der ligesom en begrundelse for, er det smart ud i naturen, eller hvad? Jamen altså, en nærliggende forklaring, det er jo, at et løvtræ skal bruge en enorm energi på at lave sit eget produktionsapparat. Det er jo alt det grønne, det er det, der producerer sukkerstof og næring til træet. Altså hiver energi ud af sollyset og danner så sukkerstoffer ud af det. Og det er jo en kæmpe stor opgave for små planteceller at lave den der kæmpe store bøgekrone, som vi ser hver forår, og som vi glæder os over til maj måned. Ja. Men de stedsegrønne, de sparer jo meget energi ved, at de kan genbruge de der nåle år efter år efter år efter år. Men på et tidspunkt, så kommer de nåle så til at sidde så meget i skygge, så de ikke har nogen virkning længere, og så bliver de skibet. Og det er så også det, vi nyder godt af, at kan have dem om vinteren med nåle på. Nemlig, ja.